Sommer 2022. Så skal alle igen til Rømø. Hele Nordeuropa, tror jeg. Prøv at se dig. Tyk kø, så langt øjet rækker. Tværs over dæmmen hele til Skærbæk. Og så kommer der, ja, jeg ved ikke. Thank you.
Ja. 90 kroner. Det skal du få. Det var godt nok dagens tilbud. Så var det lidt tilbage igen. Tak skal du have. Så er det øl til Olof og Lav.